Den her video, den er sponsoreret af KMFS. Det er en ny sliber. Deres sliber hedder Sensei. Det er et nyt system. Så nu ser vi, hvad de har sendt her i pakken. Jeg ved det ikke helt præcis andet end det der Sensei sliber, og det er så en opgraderet version. Vi kan så se, det kommer i sådan en fin kuffert, vi har her. Det kommer vældig fint præsenteret her. Man kan se, hvad vi har i kassen. Der er noget base, og hernede til slibesten og en vinkeljustering heroppe. Jeg skal prøve at pakke den ud her. Hvad er det, de har sendt med her? Der er noget olie og noget her i linden. Og nogle ben. Sådan en lille bit olie, og så er der nogle ben her, som jeg går ud fra skal sættes på for at lave en form for stabilisering af hele enheden, fordi der er noget, man skal spænde kniven fast. Det sidder magneter her, så kan man indstille vinklen her. Jeg ved ikke, om vi har sendt en brugermanual med. Lige det udenbart, ikke? Så det bliver spændende at finde ud af, hvordan det fungerer. Men præsentationen er en fin kuffert, og selve enheden her, den er yderst lækker. Og man kan dreje på den her messingbold, så man kan få det til at passe til forskellige sten, om det er store sten, eller om det er de små 1x6 sten, som vi kender fra fastvinklede slibesystemer. Men altså, princippet er jo, at man har en kniv fast her, og så skal man bevæge kniven. Men jeg håber, at vi kan få lavet en video mere af, hvordan vi bruger den på et senere tidspunkt, men præsentationen her, den er nok rigtig fin. Det ser lækkert lavet ud, der man kan se hernede i bunden står der Sensei, og heroppe i toppen er deres logo. Der står også Sensei på siden af den her, kan jeg se. Det gør jeg på begge sider. Og her kan man justere op og ned. Og jeg tror også, når vi begynder at dreje på den her, så indstiller vi armen her, som er med til at bestemme, hvad vinkel du sliber i. Nu står den på 0. Man kan se det her, hvordan den ændrer sig, når vi drejer på den her. Den er meget glat og olieret, sådan som den er lige nu. Så jeg glæder mig til lige at få tørt den af, så vi kan komme til at teste det. Det skal der nok komme en video af, jeg har på et senere tidspunkt. Men det er i hvert fald en unboxing af en KMFS Sensei. Og jeg har fået den her sponsoreret med den her universal adapter på. Så det glæder jeg mig til at vise frem. Tak fordi I så med, og så håber jeg, at I vil subscribe til min YouTube-kanal her. Der kommer meget mere content. Jeg har købt kamera og lys, så der kommer meget mere fremadrettet. Ja, jeg vil sige tak i hvert fald.